Velkommen til en kort præsentation af Carlogs firmamoduler. For at få adgang til disse moduler, skal du have oprettet en firmakonto ved Carlog. Når du har modtaget login-oplysningerne, kan du få adgang til disse moduler ved at logge ind på Firmalogin. Indtast din mailadresse og password. Her ses en oversigt over alle Carlogs tillægsmoduler. Administrationsmodulet. Her kan firmaets superadministratorer oprette administratorer. Disse administratorer kan efterfølgende oprette brugere i Carlog-systemet. Det er ikke muligt at slette en administrator. En administrator kan omdøbes, så en ny person bliver administrator for samme gruppe. Skulle en administrator have glemt sine login-oplysninger, kan superadministratoren hurtigt eftersende login-oplysningerne. Superadministratoren kan også administrere befordringsmodregning og oprette nye kørselstyper. Sidstnævnte gøres i afregningsmodulet. Brugermodulet. Her kan firmaets administrator oprette nye brugere. Indtast alle oplysninger og afslut med opret. Administratoren kan gensende login-oplysninger til brugerne. Her er det muligt at redigere brugeroplysningerne. En bruger kan deaktiveres, så en ny bruger kan bruge licensen. Det er også muligt at sortere brugerne, så man kan få vist alle oprettede brugere, alle aktive brugere eller alle deaktiverede brugere. Du kan også se en anden administrators brugere. Som det sidste er det også muligt at slette en bruger. Husk, det er ikke muligt at genskabe data fra en slettet bruger. Se ruter-modulet. Fra dette modul kan man se alle firmaets kørte ruter. Vælg en bruger, vælg herefter en dato og klik på vis. Symbolet her viser, hvordan ruten er logget. Den kan være logget med en fastmonteret boks eller en smartphone. Ruten kan også være tilføjet manuelt. Du kan se de enkelte ruter på et kort ved at klikke på ikonet her. Den grønne markering er starten på ruten. Den røde markering er stop på ruten. Du kan også vælge at se flere ruter på samme kort. Marker de ruter du ønsker at se. Klik på det lille kort her. Her ses de 3 ruter vist med hver deres farve. Adressekartoteksmodul. Alt hvad der oprettes i dette kartotek kan ses og bruges af alle firmaets brugere.
Her kan man importere sit adressekartotek ind, og hver gang en bruger besøger en kunde, som er oprettet i adressekartoteket, vil firmanavnet blive vist sammen med adressen. Der er 2 muligheder for at oprette kunder i adressekartoteket. Man kan indtaste dem manuelt, eller importere dem via en fil. Du kan hente en importskabelon i menuen Download på vores website. Du kan se kunderne på et kort. Klik på det lille kort her. Det er også muligt at se flere kunder på samme kort. Ønsker du at slette en kunde, kan du slette en af gangen. Du kan også slette flere kunder på én gang, eller slette alle på én gang. Eksportmodul. Her kan administratoren vælge, hvilke data han vil modtage, når brugerne vil eksportere sine kørselsdata, og til hvilken mailadresse de skal sendes til. Afregningsmodulet. Ønsker du kørselsregnskab til tiden hver måned, er Carlogs afregningsmodul uundværlig. Her kan du se allerede afregnet perioder. Her kan du oprette en ny afregningsperiode. Du kan se afviste ruter for tidligere perioder. Som administrator kan du som den eneste tilføje rettelser i afregnet perioder. Under indstillinger i afregningsmodulet kan du indtaste den mailadresse, som skal modtage det komplette afregningsdokument. Det er også her, du kan aktivere befordringsmodregning. Når du vil oprette en ny afregningsperiode, vælger du den dato, du vil afregne frem til. Her får du hurtigt et overblik over alle brugernes kørsel. Hvor mange kilometer er der kørt? Hvor meget skal der udbetales? Ønsker du at se den enkelte brugers ruter, skal du klikke på Vis. Er der tvivl om der skal udbetales godtgørelse for nogle ruter, kan disse afvises her. Efter gennemgang skal afregningen genberegnes. Afregningen er nu klar til godkendelse. Klik på Godkend. Det er ikke muligt at ændre en godkendt afregning. Her ses de afregnede perioder. Øverst ses den periode, vi lige har afregnet. Her kan du se afviste ruter for tidligere afregninger. Klik på Vis for at se de afviste ruter. Her kan du så endelig afvise eller godkende en rute. Næste gang der bliver kørt en afregning, tages godkendte ruter med. Se biler-modulet. Med dette modul danner du dig hurtigt et overblik over firmaets biler. Hvem er hvor? Her ses en liste over de brugere, der er tilkoblet modulet.
Skulle firmaet have behov for at finde den nærmeste medarbejder til en kunde, kan det gøres med få klik. Lås-modulet. Her er det muligt at administrere, hvilke oplysninger brugerne skal have adgang til at redigere i. Her ses en liste over de brugere, som ikke har adgang til redigering. Her ses en brugers profil, som ikke har adgang til redigering. Indstillinger. Her fra indstillinger kan der oprettes nye kørselstyper, samt opsætning af API til integration med andre systemer. Med Carlogs firmamoduler har du med få klik altid det totale overblik, både økonomisk og ressourcemæssigt. Kontakt os allerede i dag for at få oprettet en gratis firmakonto.